Hej så er YouTube. Vi er tilbage. Jeg er tilbage. Du ved hvad jeg mener. Jeg har absolut ikke fået nogen comments endnu. Hvilket egentlig giver mig rigtig meget god mening, fordi jeg ikke uploadet nogen videoer endnu. Jeg har stadig ikke uploadet nogen, men videoen faktisk videoen før den her, det er den første nogensinde på den her kanal. Jeg er så stolt over mig selv. Okay, det ser forfærdeligt ud. Det må jeg så give mig. Det er helt forfærdeligt. Det er rigtig rædsomt. Det skal faktisk blive til noget. Altså, hvis jeg gerne vil bygge efter det her, og jeg så siger, at jeg skal bygge lidt langsommere, så siger jeg endelig til. Endelig. Den er ikke færdig endnu. Måske udenpå, men ikke inde i. Den skal have en sjæl. Fuck. Jeg lød som taber. Vi skal nok også spille noget andet. Minecraft skal ikke blive det eneste, fordi jeg vil ikke have min channel til udelukkende dreje som Minecraft. Fordi jeg elsker Minecraft. Det gør jeg virkelig. Dog er jeg ikke den her extreme lover af Minecraft. Jeg kan godt lide Minecraft. Jeg er ikke extreme lover. Okay, hvad med vi tager en redstone block og en redstone lamp. Whoops. Vi kan også lave et lille lampe her. Frame drop. Sjovt, jeg først lige har lagt mærke til den nu. Jeg lukker lige nogle programmer. Undskyld mig et øjeblik. Så. Stadig frame drop. Men ikke lige så lavt som før. Fedt. Lige inden jeg kommer nok ikke til at sige hvilken hvad det hedder, texture pack jeg bruger. Men jeg vil rigtig gerne sige, at det hedder
Jeg kan ikke sige, det står i description. Det kommer til at stå i description. Hold da kæft, det ser latterligt ud. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan redde den her. Jeg synes faktisk, det her ser ret godt ud. Det er knaldgodt. Halvgodt. Det er en blanding af knaldgodt og halvgodt. Okay, jeg gider ikke rigtig at lave mine her. Så... Men... For jer... gør jeg det. Den bliver ikke sådan forfærdeligt køn, men der kommer en mine, så jeg skal bare være glad. Der bliver ikke en dyb mine, men det bliver en mine. Hvis det mangler en eller anden serie, det er det ikke for at reklamere mig selv, for det er ikke en reklame for mig selv. Så skal vi prøve at se The Walking Dead serien. Altså, hvis I har Netflix, så kan I se The Walking Dead. Den er faktisk rigtig god. Det kommer selvfølgelig an på hvor gammel er I. Hvis I er under 11, bør I nok ikke se den. Mindre I sagtens kan holde noget blod til noget blod. Nogle døde mennesker, der løber rundt og spiser jer. Og hvis I har et Apple-produkt, kan I selvfølgelig også bare men downloade gratis en The Walking Dead app. Man kan få et enkelt afsnit 1 gratis. Det er dejligt. Det er dejligt. Okay. Sådan. Okay, jeg tror jeg gør sådan her. Det er bare så dumt. Det her er også arrangeret elendigt. Flot, Hans Henrik. Flot. Vi skal improvisere. Vi kan selvfølgelig også bare lave sådan en enkelt kiste på hver side, og så gør han det. Og så bare sætte den oven her. Det er virkelig meget godt. Det er et lille miner house, men det er meget lille, man har ikke så meget plads, men det har jeg meget brug for. Udover en seng. Men det synes jeg heller ikke, vi har brug for. Det var alt fra Ken Gaming er ude.